Have to hold for a little control. Then I just start moving around. Hvornår hopper I seng i dag, tænker I? Hvad er sengetiden i dag, Tja? Hvornår regner I med at hoppe til køjs? Hælder du også lidt eddike i vand til pølserne, selvfølgelig? Nej, ikke til pølserne, men til ketchupen gør. Klokken 1. Ja, det er også okay tidspunkt. Klokken 3. Hvad er en god opskrift til pølser? Det er dine præferencer. Det er trods alt det konceptet er skræddersyet efter.
Har jeg slikgrisen længe siden? Vi laver hot, og vi laver natmad. Hungry. Har jeg haft en god jul, det synes jeg slet ikke, grisen. Udover at vi ikke har ramt alle sopgåelser, men vi kan stadig nå det. Vi er 43 så fra at ramme den. Så vi er der næsten. Det kan nok. Så laver vi en skyldet 80-timersplan. Nej, det er ikke dårligt, kan jeg lave. Hej, Mrs. Shebill. Så hvis du har fuld siden den 6. januar 2022, snart år. Så hedder jeg Oliver, men mine venner kalder mig ikke godt. Det kan jeg. Kasper, tusind tak for at smide et follow. Det er lækkert. Jeg smutter, det bare i orden. God sovetur, Søholm. Når du kommer dertil. Nå, rent klar om halv time, tror jeg. Har du kørt på Mongos madsko? Nope. Sigt du vil lave.